vi kunne lave en lille YouTube-kanal med nogle af de meditationer, vi sidder og laver, hvis nogen af jer har lyst til at lave dem for jer selv. Det er der nemlig, det er blevet spurgt om nogle gange. Så nu prøver vi lige, jeg har taget en ordentlig mikrofon på her, og så ser vi lige, hvad der lyder bedst, det der bliver optaget her på lyden på Zoom-opkaldet, eller om lyden på min mikrofon og min mobiltelefon er bedre. Så det er det, der foregår, det er ikke jer. Okay, nu skal vi se. Jeg skal lige være sikker på, at min telefon er slået fra, så den ikke pludselig ringer. Sådan. Der. Så starter vi herfra. Så start med at tage en dyb vejrtrækning. Træk vejret dybt ned i maven og lige holder det et øjeblik, inden I giver slip. Så du lige kommer til stede her i rummet med dig selv og med det fællesskab, vi har. Som altid er her, og selvom du kommer til et senere nu. Du kan se, om du kan samle dig over at være her i det øjeblik. Sådan så du langsomt trækker din energi ind mod dig selv, ind i din krop. Samtidig med at du også lige er bevidst om den energi, der er udenom dig. Det elektromagnetiske felt, som du er. I den dag, der har været før nu. En tanke. Og tage en dyb vejrtrækning og give slip på den. Mærk, at der er tråde, der går ud for dig. Og ud til det, som sker uden for din dør og dit vindue lige nu. Og naturen vågner. Foråret er på vej. Du åbner dig ind i det med din energi. Med den leben, der er derude. Fuglene, der synger. Blomsterne og træerne, der springer ud. Venskabet, der vågner og bliver levende. Mærk, at de tråde kobler ud i al den leben, der er. Du trækker energi ind til dine celler, ind til din forstræthed, ind til alle de måneder, du har ligget i mørke. Alle de måneder, du har været lukket ned om dig selv i vintermørket. Her hvor du nu begynder at åbne dig til lys, til væksten, til alle elementerne, det er regnen eller vinden,
Græsset under dine fødder. Håbet og begejstringen for at kunne være ude og nyde det. Både alene og sammen med andre. Mens du sidder her, så lægger du lige et meget smukt lys ned over dig selv. Og ned over vores fællesskab. Et lysende energiskjold, der beskytter os mod indtræk. Og noget, som er mindre lys end os. Mærk, hvordan det føles som med fødderne i græsset. Sansningen, græsset under dine fodsåler. Varmen fra solen, der varmer din krop. En behagelig brise i ansigtet og hår. Fuglene, der synger. Duften af de vilde mirabelletræer. Mærke dit haleben folder sig ud og kobler ned i jorden. Ligesom røven under dine fødder vokser ned igennem jordlængden, ned gennem ordfjeldet og ind til den levende moderjord. Mærk, at her nåede du varme og omsorg. En varm favn. Til din trætte krop. Og måske prøve sind. Det er en følelse af at forholde din ryg. Til at få støtte på din ryg. Til at læne dig ind i den varme og omsorg, moderjord tilhører. Mærk, at det ligger omkring og inden i dig. Du er her i jorden. Og hun er dig. Vi er et samarbejde. Et fællesskab. Hun er ved at give sig og forandre sig. Ligesom du er. Ligesom foråret er noget nyt på vej. Du mærker det i hver en celle. I din bevidsthed som en viden. Noget er ved at forandre sig. I verden. I dig. Noget er ved at løfte sig og åbne sig. Til at blive noget andet. Noget, der er mere nærende. Noget, der er mere glædesfyldt. Noget, der er mere lystfyldt. Noget, der er mere fællesskab og samarbejde. Noget, der løfter dit hjerte. Din krop. Dit sind.
Mærker, hvordan energien strømmer op fra moder jord, op i dine celler og din krop. Ind i hver en celle og hver en krog i hele dit fysiske liv. Alle dine organer, knogler. Ånder det ind, når du fylder lungerne med luft. Og det løber op langs dit nervesystem og ryggraden. Op igennem din vagusnerve hele vejen op til toppen af dit hoved. Og det fortsætter ud til det smukkeste lys, du kan se. Måske er det solen. Måske er det det, du kalder Gud. For nogle af de der intelligente felt. Gør det, der passer dig. Giver mening for dig. Bare se det store lys, som er selve rammen om det, som sker. Det, som holder rummet om verden. Det, som står vagt. Det, som bærer det tunge. Trækker du tilbage ned i din krop, ned i hele din skeletstruktur, ned i dit væv, ned i dine celler. Som en hel ramme, der er med til at holde på alt det andet. Alt det, du er ved at skabe. Stå. Ned gennem hele din torso, dine organer. Benene. Fødderne tilbage ned til. Det bliver en puls. En ny, lysende, smuk puls. Der pulserer i dig. En forventningens glæde. En genkendelse af en tilstand er helt naturlig. Men måske glemt. Eller en længsel. Men netop du ved, at du kom her. Mit formål. Måske kender du det allerede, eller har lidt efter det hele dit liv. Du er en brik. Du er en brik i det store puslespil, for at det falder på plads. Og danner det hele billede. Men netop din brik nødt til at være. Så vigtig er du. Og i det mærker du, at du er nok. Du er præcis, hvor du skal være. Hvordan du skal være. Du er både i tjeneste til dig selv, til andre. Lige i dette nu. For at lære. For at udvikle dig og åbne dig. For at trække himlen ned på jorden. For at blive mere af din egen oprindelige. Og stråle af det lys, det giver dig indefra. Og netop derfor er du nok. Vi tager en dyb vejrtrækning. Måske lige du har lyst til at give dig selv en lille smule, sådan i nogle stræk eller lidt bevægelse. Ikke så går der så stille for længe. Kan man lige røre sig lidt, så nervesystemet lige kan gensætte sig.